Jeg tænker på, er du 10 og 40? Altså, du mener 50? Nej. Jeg mener 10 og 40. Er du sikker på, at du ikke mener 50? Jeg mener 10 og 40. Nej, men jeg er ikke 10 og 40. Det er jeg ikke. Men, hvad du... Nå. Jamen, så drikker jeg lige min skummemælk, så. Mate? Hallo? Ja, den smager godt, du. Det kan jeg lige love for. Altså, du drak ikke noget mælk. Du sad med dine hænder for øjnene. Du er så dum. Ikke godt? Ej, det gjorde jeg ikke. Det var ikke sådan, det var. Hvad? Det var ikke sådan, det var, tror jeg. Det var det altså ikke. Det er bare i orden. Vil du have en god dag? Nej, men vil du godt have noget vandsaft? Altså, du mener saftevand. Saftevand. Jeg mener vandsaft, sagde jeg Jeg jo. tror, du bytter om på ordene. Saftevand. Og ikke vandsaft. Vandsaft. Det hedder det. Det ved jeg ikke, hvad er, så det skal jeg sgu ikke have. Men det er gratis. Du behøver ikke at betale. Det siger jeg dig. Jeg behøver sgu ikke have noget vandsaft, du. Det gør du faktisk. Men jeg smutter, lille dreng. Okay, men det gør jeg også. Kan du hygge dig, ikke? Jeg smutter. 1, 2, 3.